Hvad så, fucking skak? Hvad så? Skak, gear. Jeg har lige spillet et spil skak, som jeg vil fucking vise til jer, fordi det er fucking the shit, og jeg er stolt af det. Okay, så jeg spiller sort mod en eller anden på chess.com. Jeg spiller d4, spring f6, c4, og så spiller jeg det her e5, som hedder Budapester Gambit, og... Det er meningen, det skal være grineren. Det er meningen, at det skal blive sådan, som partiet blev, med en masse bum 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 offerbrækker og bananas. Der er en linje, hvid kan spille. Hvid slår her, fordi at sort skal selvfølgelig ikke have lov til bare at stille en bunden her. Hvis hvid gør noget andet, som for eksempel det her, så gør sort bare sådan her, og så står sort allerede lidt bedre. Ikke fordi jeg er åbningsteoretiker eller noget, men look at it! Så den the only way to refute a gambit is to accept it. Så slår og springer her, og ideen er angreb der og angreb der. Der er også nogle meget mærkelige mennesker, der spiller og springer herhen i stedet for, men det har jeg ikke forstand på. Jeg spiller og springer herhen, det er hovedtrækket. Og det er så meningen, at det skal blive sygt grinere, når man skal gå helt bananas og helt amok og i koma og sådan noget. Jeg spillede det her mod Großmeister Sune Berg Hansen på et tidspunkt, og så spiller han det, som måske er hovedvarianten, som er, at han forsvarer bunden sådan der ved løberen. Og så bliver det lidt kedeligt. Han sagde til mig efter partiet, at det er Grosse Bent Larsen, havde sagt, at Budapester Gambit, det var en stensikker vej til et dårligt slutspil. Men det er heldigvis ikke alle, der spiller, ligesom, du ved, Mr. 2600 Sundberg Hansen. Og en af de andre varianter, som er altså også en hovedvariant, er at beskytte springeren sådan her. Eller beskytte bunden med springeren, mener jeg, sådan der, så jeg ikke kan tage. Og så siger jeg, at jeg fucking angriber lige her, småkage, hvad vil du gøre ved det? Og der vil han gøre det her. Og det, som jeg ligesom synes, jeg har fået ud af det, det er, at nu er den her løber ikke så god længere, og den kan i hvert fald ikke lige sådan umiddelbart komme hen og forsvare her. Så jeg kan angribe igen. Bum, bum. Og hvis han vil forsvare igen, så skal han herned med dronningen. Men det er ikke noget problem. Hvad hedder det? Så i stedet for, så udvikler han sin springer. Det her, det er alt sammen teori. Slår. Man kan også udvikle løberen først. Det gør ikke nogen forskel. Fordi det ender med at se sådan her ud alligevel. Det kan jeg eventuelt lige vise. Fordi der er nogen, som så spiller de sådan her. Og så slår man sådan her. Og så sker det her alligevel. Fordi at den her løber er super vigtig i forhold til at passe på kongen senere hen. Det får I også at se i partiet her. Okay. Bum, slår. Og han spiller ikke. Hvad er det, der er varianten her? Han slår bare, slår. Og så spiller han her. Så det her, det er partiet. Og rokade og tårn her. Altså det er teori. Jeg ved ikke rigtig hvorfor. For at være ærlig, det står godt der. Det er en åben linje. Tårnet står godt der. Det har jeg lært, man skal gøre. Mod det her træk her, det han vil, det er, at han vil spille her. Og så, jeg kan ikke gå tilbage her, fordi så spiller han her. Og så har han dem her, som bare tager min løber. Så jeg bliver nødt til at få min løber væk, men min løber, den står rigtig delish der, den er helt nice, og det kommer I til at se, hvor nice den reelt set er senere i partiet. Så jeg spiller her, stadigvæk teori, jeg beskytter der, sådan så hvis han spiller b4, så tager jeg bare med bunden, og så tager han, og så vinder jeg. Og det her, det er ikke så godt. Det er ikke teori. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad det er, der er teori her, men jeg tror faktisk bare, at det er sådan noget her, og så løber her, tror jeg. Jeg kan ikke huske det. Hvad hedder det? Det her, det er sådan en lille smule langsomt, og så her, så
altså korrekt i det her situation er sikkert sådan noget C6 eller D6 eller sådan et eller andet. Og det og så står sort formentlig okay. Men hvis man er rigtig ambitiøs, så spiller man sådan her. Fordi det der er, det, jeg ved godt, det ligner totalt begynder at trække, men det tema i den her åbning, det vil Sofie for eksempel, det er et af hendes yndlingstræk også, ved jeg. Fordi det ligner totalt begynder at trække, men rent faktisk, så har man jo clearet hele den her linje her. Og hvis tårnet kan komme derhen og stå, så er det ret fucking godt. Og det kan det. Han spiller sådan der, det er det bedste træk i stillingen, siger min computer. Og så spiller jeg her. Og det er sådan et træk, som hvor jeg var faktisk rigtig glad for. Fordi at til at starte med, så siger computeren, buu, buu, det er dumt. Fordi at her der kan hvid jo gøre det, som hvid gør, som er at slå her og angribe der og angribe der. Og så siger den sådan noget plus 1,5 eller sådan noget, hvilket sådan er en ret god fordel. Men når jeg så tvinger den til at tage stilling til mit træk, så fordi min modstander har spillet det her, og så spiller jeg her. Og så siger den, hov, det var, mente jeg faktisk slet ikke. Jeg mente faktisk, der var faktisk slet ikke nogen fordel til hvid her. På en eller anden måde skal det her blive til remis ifølge computeren, hvis hvid spiller fuldstændig præcist. Den kan jo alt muligt, den her computer der. Jeg ved ikke, hvordan den vil have det her til at blive til remi. Men der er sikkert en uendelighedsskak et eller andet sted. Okay, så han har selvfølgelig ikke tid til at slå her. Fordi jeg tror mat. Og det er der kun en fornuftig måde at beskytte på, det sådan her. Og så skal jeg jo selvfølgelig have gang i nogle flere brikker. Og hvis jeg flytter den her, den er jo beskyttet, eller angrebet hedder det, så mister jeg mit momentum. Lad os sige, altså det ville være herligt, hvis den kunne gå herhen, men der er den angrebet af springeren, så lad os sige her. Så spiller han bare sådan her. Og så, du ved, så kan han komme tilbage og forsvare, især det her felt, og sådan, jeg når det ikke. Så i stedet for, så spiller man D6. Computeren siger, at D5 teknisk set er lidt bedre. I don't know why. Her der kan han jo slå mit tårn. Det havde jeg forventet, han gjorde. Det var et lynparti også, ikke? Så det ved, jeg havde forventet, at han bare fuckede op, fordi der var for mange ting, ikke? Og så her, så kan jeg slå her. Og hvis han slår, så er der ikke længere nogen måde at beskytte matten på. Så det er sådan, det er ligesom min idé. Og det er et koncept i den her åbning. Det er sådan noget, man gør. Men han spiller det her træk. Så var jeg sådan lidt hov. Er jeg helt fucked nu, eller hvad? Fordi når man er sådan lidt vild og blodig og vil ud og slås, og stiller alle sine brikker i slag, så kan det være modstander, når han bare tager dem. Og E4 i den her stilling, det åbner op for løberen, som nu angriber der, så nu angriber han to steder. Og jeg tænkte lidt, men jeg skal jo, for djævlen skal jeg jo bruge det her tårn her, ikke? Fordi hvis han tager det, så virker alt det her. Så er der ikke nogen mat længere hernede. Nå. Og men så var jeg nice. Så var jeg helt nice. Og så var jeg bare sådan, jeg er pisselig glad, mand. Så siger jeg, at jeg har en brik i slag. To brikker i slag. Fuck det, mand. Skal jeg have tre brikker i slag. Der. Og der. Og der. Okay, så lad os se, hvad der sker. Han slog det her tårn her, hvilket er det bedste, siger min computer. Hvis han slår her,
så slår jeg bare der. Fordi så har han ikke tid til at slå her, fordi så er der mat der. Boom. Altså, det slår der, der, der. Det gik lidt hurtigt. Okay. Og hvis han slår løberen, sådan om mat der. Fordi springer der lige Delish og tager flugtvejen fra kongen. Delish, Delish. Okay. Så han... Ja, og i øvrigt, og hvis han slår det andet tårn helt ned i bunden der, så kan jeg gøre begge dele. Så kan jeg lave alle mulige matter. Så han slår der. Og så var det her, jeg fandt et trick, der var helt nice. Kan I se, hvad det nice trick er her? Fordi, du ved, sådan noget med, for eksempel, at flytte sit tårn, så det ikke længere er truet. Det er ikke sådan noget, mænd gør, vel? Og, eller, ja, nu skal vi passe på med sådan noget kønnet udtryk, ikke? Fordi der har jo været noget kritik af den florerende sexisme i gruppen. Så det er ikke sådan noget rigtig seje personer gør. Og de siger heller ikke sådan noget, jeg tager din brik tilbage og sådan noget. Fuck det, mand! Det der med at være materialistisk, det er slet ikke, det er ikke nice. Vi er antimaterialister. Jeg er i hvert fald. Det er også noget at gøre med, at jeg er fattig. Så er det nemt nok at være sådan, fuck ting, som er materiale. Fuck noget røv. Anyways, det her træk, mand. Boom! Så, 1, 2, 3 brækker i slag indtil videre. Men dronningen er jo selvfølgelig ikke rigtig i slag, vel? Fordi den her løber, som jeg snakkede om tidligere, som jeg gerne ville have på den her diagonal, på grund af netop sådan nogle her nice ting her. Så nu tror jeg jo, en delicious, helt delicious mat lige der. Som okay, mat på maven har jeg jo lært, det hedder. Because reasons. Så min modstander, han finder det eneste træk, som er, gør han ikke dør, som er det her, som beskytter. Og så var jeg nice igen. Fordi jeg tænkte, ej, jeg har en brik, to brik, tre brikker i slag. Jeg skal have flere brikker i slag. Så hvad, what's the move? What is the move? Vil I se? Og det er ikke derfor, jeg har lavet den her video her. Det er, sådan, det er slet og ret. Det er ikke sådan for at sådan... Fordi jeg mener, at det er sådan noget, man kan lære noget af, eller noget som helst. Det er bare fordi, jeg har fucking overen på over det her clusterfuck her. Blæh, pile, blæh, grøn. Det ser jo for vildt ud, det der. Altså. Så okay, hvad er pointen? Pointen er... Jeg tror Matt her. Jeg backer det op med springeren. Og hvis han slår springeren, bip. Så er der mat der. Bonk. Fordi løberen står netop der. Fordi at den skal beskytte det felt. Og jeg troede faktisk, at det var tid til at give op for min modstander her. Men han fandt en nice ressource, som jeg ikke havde tænkt over. Som er, at han kan gå herhen. Han stiller den jo bare direkte i slag, den der løber der. Men, hvis jeg tager den, bonk, så kan han bare slå her. Og så lad os sige, for eksempel, at jeg slår her. Ja, så spørger jeg, om han kan slå her. Det kan han ikke, fordi så tager han dronning. Så lad os sige, at han... Og han tror med at bytte dronninger af sådan her, for eksempel. Nu sidder jeg lige og tænker her. Jeg har ikke kigget så meget på den her variant. Jeg tror, jeg har offret for mange brækker nu, til at jeg kan få det her til at fungere. Hvis jeg flytter dronningen, så tager han min mit tårn hernede.
og så er jeg done. Så jeg bliver formentlig nødt til at bytte dronninger af. Og så spørgsmålet, om jeg kan fange den her springer her. Det kan jeg nok ikke, fordi den har altid et safe square her. Lad os sige, jeg prøver sådan noget her. Ja, så mangler jeg, så er jeg faktisk bare nede med en kvalitet. Det er sådan set bare det, ikke? Springer. Løber går ud med springer. Tårn går ud med tårn. Og så har han et tårn for en løber. Og jeg har selvfølgelig løberparet og sådan noget her, men han har god kontrol over midten og sådan noget. Det var lige lidt en sidevariant der. Men det tror jeg ikke på. Det er jo et, for det første, så tror jeg ikke på, at jeg kan stå særlig godt her. Og for det andet, så var det jo ikke sådan... Det var ikke det, der var the spirit of the game. Så i stedet for at slå der, så skal jeg finde på et alternativ. Og så fandt jeg en nice træk igen. Fordi vi skal have flere... More people will join the gangbang. Så kommer løberen og penetrerer her. Boom. Delicious. Skak. Og der er to lovlige træk, han kan slå med tårnet. Eller han kan gå herover. Og hvis han går derover, så har jeg sådan en lille kombination her, hvor jeg slår her. Skak. Der er kun et lovligt træk. Der slå der, og så går jeg herop. Skak. Så kan han ikke rigtig gøre noget. Hvis han stiller løberen i vejen, den tager jeg bare. Hvis han stiller den her løber i vejen, den tager jeg også bare. Og så den her løber i vejen, og så mat. Så det virker ikke. Så hans eneste mulighed efter her. Prøv lige at se det der. Altså, vi jo somebody contact brasses, altså. Jeg skal lave et rullefald ind i et gruppeknald og pule alle her. Så han slår med tårnet. Bonk. Og så slår jeg tårnet med skak. Og så har han et lovligt træk, som jeg går herover. Og her, så kan man så slå her. Hvilket er det, jeg gjorde. Fordi, altså sådan noget med at tage stilling til det her, ikke? Fuck, det gider jeg sgu da ikke. Move with force, son. Skak. Oh. Ja, okay, undskyld. Ja. Jeg slår her. Oh. Jeg slår her. Skak. Sådan her, undskyld. Jeg blev lige forvirret lidt af mig selv. Så det her, det er stillingen. Skak. Og det ligner jo det, vi så i den anden variant. Ikke? Han har kun et lovligt træk, der er at slå her. Skak. Men nu virker... det her, det er det, jeg spiller. Men det her virker ikke længere. For du kan gå herover. Og... Så har jeg ikke mere. Altså, jeg kan få remi. Vil bare gå frem og tilbage i skak, og så gå tilbage her til skak, skak, skak for evigt. Men altså, jeg prøver på at vinde jo. Så jeg slår her. Der er jo ikke så frygtelig mange brikker at rykke rundt med. Det er der mange, der har sagt til mig igennem mit korte liv. Som ikke er så kort længere, men ja, nu er jeg blevet en gammel motherfucker. Nå, fuck det. Rambler. Truer Matt her stadigvæk. Og truer også en delicious... Oh. Hvad foregår der her? Sådan der. Truer en delicious gaffel her også. Som også er et tema. Så her, der spillede min modstander det her. Fordi han tænkte, at det ved jeg faktisk ikke helt. Altså, det beskytter her mod den her skak. Men jeg har jo bare den her, som jeg bare spillede.
Så nu kan han ikke rigtig gøre noget. Ikke? Hvis han stiller dronning i vejen, så tager jeg den. Hvis han stiller løberen i vejen, så tager jeg den. Så han gav op her. Og så kiggede jeg på det ind i min computer, fordi jeg var sådan, jeg ville så gerne have, at jeg havde spillet korrekt i det her parti her. Så jeg tjekkede det med min computer. Og den siger, at i den her stilling, der er hvids bedste træk, at slå. Der. Og så kan jeg slå her. Og så kan han endelig slå tårnet dernede. Den er lidt på afvej, den der springer der. Og min computer, den siger sådan noget med, at jeg kan spille kongen F8 og sådan noget. Ikke? Men så slår han her, og jeg tænker, altså jeg kan bare gøre sådan her. Så kommer den aldrig ud, så tager jeg den bare. Og så har jeg en dronning og nogle dejlige fribønder her mod, mod det her. Det var mit parti. Jeg håber, at det ikke var alt for prætentiøst at bare lave sådan et langt video om, hvor fedt man har spillet. Men jeg synes, at jeg spillede her fedt. Jeg håber at se jer alle sammen til næste gang, vi laver det kulsorte felt. Det går der forhåbentlig ikke så lang tid, før vi gør. Og så laver vi noget grill og noget skak og drikker nogle bajer og har det for fedt, mand. Fucking skak for evigt. Ha' det skide godt alle sammen. Peace the fuck out.